Kan du for øvrigt huske, du spurgte mig, hvorfor jeg blev lærer? Mm. Det er for at beskytte børn mod deres forældre. Oh. Jeg glæder mig altid til, at vi to skal være sammen. Det ville sgu være meget fedt, hvis du lige gad at skrue lidt ned. Rico, hvorfor er det så vigtigt, hvad hun synes om os? Fordi Bitten og jeg skal giftes. Rita hader mig. Så slem er hun heller ikke. Nej, hun er. Jo, hun er. Min mor havde brug for noget alenetid, så derfor så forsvandt hun. Hvis du skal være her, så er reglerne sådan her. Du blander dig ikke i vores liv. Jeg ser ikke noget, du har lyst til. Altså, jeg har tænkt på noget med sygeplejerske. Du behøver altså ikke komme herhen med jer. Er du flov over mig? Nej, selvfølgelig ikke det. Er det mærkeligt, at jeg kommer her, når min mor også er her? Nej, overhovedet ikke.